Ej, undskyld mig, jeg spørger dig om noget. Ja. Hvad hedder du? Kevin. Okay, jeg giver dig 10 sekunder til at tage det lige som du har lyst i butikken. Mener du det? Ja. Så du skal også lige have dem her med. Du skal også lige have lidt med. Så skriv. Det er fint, vi er færdige. Du betaler for de her, ikke? Alt det der? Ja. Nej. Okay, undskyld, fordi jeg var så ond mod dig med det der ris og Nej, alt. og dig? Ja. Okay, hey, chill. Okay. Fordi så får du 5 sekunder til at tage lige det, du har lyst. Men jeg kan se, at du kender en kur. Så du skal bare holde... Okay, er det det, du ser? Ja. Er det det, du ser? Er du sikker? Ja. Okay. Hvorfor tog du det her? Til mig selv om natten. Okay, ja. Jeg kan lige tage et til. Fint. Okay. Ja, det er fint, okay. Du køber det her til mig, ikke? Denne gang, jeg vil lige se, hvor meget koster det?